Formålet med vores forsøg det er at opstille metaller i rangorden, efter deres tendens til at blive oxideret, samt at undersøge, hvordan metaller reagerer med en stærk syre. Og når noget bliver oxideret, så det betyder det deres evne til, eller så det betyder, at de reagerer med ilt. Og så her, hvis man kigger her på spændingsrækken, det er en række af metaller, hvor at dem længst til venstre her, de har lettere ved at indgå i kemiske forbindelser med andre stoffer end dem til højre. Det er derfor, de her bliver kaldt de uædle metaller, og det her bliver kaldt de ædle metaller. Ja. I vores forsøg der skal vi blandt andet bruge metallerne magnesium, kobber, zink og jern, som skal indgå i reaktioner med saltsyre, magnesiumklorid, zinknitrat, jern 3-nitrat, kobber 2-nitrat og sølvnitrat. Og der vil vi for eksempel forvente, at sådan noget, et metal som magnesium vil reagere i de fleste af forsøgene, da man kan se på spændingsrækken, at det er et af de metaller, som har lettest ved at indgå i kemiske forbindelser med andre stoffer. Vi skal så selv fremstille 100 ml magnesiumklorid af 0,1 mol. Og vi har vores volumen, som er 100 ml, som er altså 0,1 liter. Og så er vores koncentration, som er 0,1 mol. Og så for at regne stofmængden ud, så ganger vi vores koncentration med volumen. Og det er så 0,1 liter gange 0,1 mol, som cirka 0,01 mol. Ja, og så for at finde molarmassen af vores stof, så ganger vi magnesium med 2 klor, fordi at stoffet hedder magnesiumklorid 2. Stoffet. Så magnesium vejer 24,305, som vi så plusser med 2 gange 35,453, for det vejer klorid. Og det giver så 95,211 gram per mol. Og for at finde massen af det, eller for at finde massen, vi skal bruge i vores opløsning, så ganger vi molarmassen med stofmængden, og det er altså de 95,211 gram per mol. Vi ganger med 0,01 mol, som vi fandt heroppe, og det giver så 0,95211 gram. Og det er så den mængde, vi skal putte i vores koncentration. Vi skal så også selv fremstille 100 ml zinknitrat af 0,1 molar. Og vi ved ligesom før, at vores volumen er de 100 ml, og det er det samme som 0,1 liter. Og vores koncentration 0,1 molar. Og de to tal kan vi så gange sammen for at finde stofmængden, som giver 0,01 mol. Når vi så har stofmængden, så skal vi regne den molare masse af zinknitrat. Og zinknitrat for hver zink, så bruges der 2 nitrat. Så derfor så molarmassen for zink bliver så 65,39. Der skal vi så plusse med 14,007, som er molarmassen for nitrogen. Og det skal vi yderligere plusse med 15,999 gange 3, da det er molarmassen for oxygen, som vi har 3 af. Og det skal yderligere ganges med 2, fordi vi har 2 nitrat per zink. Og det giver det hele 189,398 gram per mol. Det ganger vi med vores stofmængde for at finde massen af den, eller mængden af den af det zinknitrat, vi skal bruge vores 100 ml opløsning. Og det er altså 1,89 gram, eller 1,9 gram zinknitrat til 100 ml opløsning. For at gøre vores forsøg mere overskueligt, har vi lavet et skema over, hvordan vi blander de forskellige stykker metal med syrene. Og så har vi jo nummereret reagensglasene for at kunne holde mere styr på, hvad der er i hvilke reagensglas. Fordi at alle metallerne skal blandes med hver af alle de flydende ting. Så her kan man se, at vores reagensglas er blevet nummereret. Og her står der så nummeret på, at for eksempel blandingen mellem saltsyre og magnesium, det er reagensglas nummer 4, og zinknitrat og magnesium, det er reagensglas nummer 8.
Og det her er så vores magnesiumklorid og zinknitrat, som vi har fremstillet på forhånd. Og det skal så bruges, zinknitrat skal bruges i reagensglas nummer 8, 9 og 10, og magnesiumkloriden i glas 1, 2 og 3. Og magnesiumkloriden er så ikke farlig, og zinknitraten, den er super skadelig. Så der skal vi bruge handsker og briller. Og nu har vi så blandet det hele, og har fundet ud af, hvilke der reagerer med hinanden. Og vi kan så se, at magnesium og saltsyre reagerer med hinanden, og det ikke man kan se, men der har været magnesium i, men det er så blevet ætset væk, og den er også ret varm, når man mærker på den. Og vores reagensglas nummer 6 med zink og saltsyre, der kan man se, at den er også i gang med at ætse zinken væk. Det tager så dog lidt længere tid med magnesiumen, og den er også varm, men der er den i gang. Glas nummer 7 kan man også se, den er blevet helt grumset i bunden. Så ja. Og glas nummer 8 reagerer også, der kan man også se, der er også nogle små bobler. Det kan man se det bedre der. Små bobler i hvert fald. Glas nummer 11 reagerer også, der ved jeg ikke. Der er farven, den er blevet lidt mere gul i det, plus at magnesium, den er blevet sådan helt bronzefarvet. Vi ved, at den plejer at være sølv. Vores glas nummer 13 reagerer også. Der kan man se, den bliver sådan rødlig-agtig nede i bunden. Så ja, det var vores glas nummer 13. Vores nummer 14 bliver også helt grumset i bunden, hvor det er sorte flager, der ligger og svømmer rundt. Vores glas nummer 15, der er vores zink blevet helt sort, fordi at den oxiderer. Og nummer 17, kan man se, der er magnesium blevet også helt grumset af noget sort, der kommer. Og nummer 18, det ligner også noget sølvnåde, der er kommet udenom kobber. Og nummer 19 er blevet grumset. Det er vores zink blandet med sølvnitrat, der er blevet helt grumset. Det var det. Vores første, vi har valgt at vise, det er vores magnesium blandet med saltsyre. Og så ja, magnesium plus saltsyre giver så 2 hydrogen og magnesium 2 plus og 2 klor. Og derfor skal der 2-tal foran her, så det stemmer med, at der er 2 hydrogener og 2 klor. Og grunden til det er, at magnesium gerne vil afgive 2, og HCl gerne vil optage 1. Eller H'et vil gerne optage 1, og så får det stemmer, så skal der være 2, før det passer med, at magnesium vil afgive 2, og H'et vil optage 1. Ja. Den næste, vi har valgt, er vores kobber blandet med sølvnitrat, og nitraten er lidt lige meget, så vi har bare skrevet sølv. Ligesom CL'eren heroppe. Præcis. Kobberen, den vil gerne afgive 2 ioner, så den bliver til kobber 2 plus, kan man se der. Og sølv vil gerne optage. Og her der kan vi se, at sølv den har 1 plus, og derfor så skal der stå 2 her, fordi så 2 sølv er det samme som 2 kobber. Så for at det stemmer overens, så skal vi have 2 foran sølv. Ja. Og det er så vores jern plus saltsyre blanding, som så bliver til 3 dihydrogener, ikke? Er det jo, dihydrogen plus vores jern 3 plus. Og den er lidt sværere, fordi at jern den afgiver 3. Kan afgive 3. Så for at det skal stemme overens, så skal vi have 6 H'er, fordi at det kommer i dihydrogen herover, så derfor skal der være 6 H'er for at det går op med, at der bliver 6 i alt her. Så vi skal have 3 foran.
Og så stemmer det med, at når der er 2 jern, så bliver det ligesom næsten til 6 plus heroppe. Ja. Og så stemmer det